Jeg synes faktisk, det er ret svært at vide, hvor man skal starte i den her debat, fordi der er så mange principielle og vigtige spørgsmål at tage. Der er både det demokratiske problem, det juridiske problem, det symboliske, det historieløse osv. Men summa summarum er, at det her, det handler om, at man med religiøse skrifter, så har man lande, hvor vi undertrykker befolkningen, og man har udstødt, og man har fordrevet mennesker, hængt og brændt mennesker på baggrund af nogle religiøse skrifter. Jeg skal for eksempel senere på ugen mødes med en gruppe af iranere, som kæmper desperat en kamp for et bare simpelthen basale frihedsrettigheder, som at gå på gaden og ytre sig frit. Men i deres land, der er det med Koranen i hånden, at de bliver undertrykt. De bliver tortureret, bliver slået ihjel. Det er både kvinder, mænd og børn. Så hvad skal jeg svare til dem, når de spørger mig, er den danske side på deres side, eller er de på de iranske regimes side? Der er faktisk mange her i Europa, der ønsker, at det iranske regime skal på EU's terrorliste på samme måde som Hamas. Så mit svar vil være nok, at desværre, at hvis den her lov bliver vedtaget, så er den danske regering og et flertal i Folketinget faktisk på Irans og måske også på Hamas' side. Fordi de vedtager en lov, hvor religiøse skrifter står over grundloven. Det er individuelles rettigheder, som bliver krænket. Det er retsstaten, der bliver krænket. Vi stiller os fra den side af på undertrykkernes side. Dem, som bruger Koranen og andre religiøse skrifter til at undertrykke mennesker med. Det er vi i Folketinget med til at legitimere. Det er direkte at være imod al frihed.